Hej alle sammen og velkommen. I dagens episode skal vi starte med at få samlet noget halm på den her mark, så det vil vi straks gå i gang med og komme ud og få gjort. Få samlet de her halmballer op, så vi kan komme i gang med nogle andre ting. Og det tager vi så som en timelapse, så vi snakkes ved om lidt igen. Thank you.
Jamen hej alle sammen, så jeg kom op til forhandleren og hentede vores maskine her. Så nu vil jeg køre hjem med den. Og se om jeg kan få pløjet. Nu skal jeg bare lige huske, det var den vej der. Så
Jamen, jeg hopper lige op efter den anden, og så må jeg tage de der små helligdage, der kommer. Så jeg hopper op efter den anden traktor. Jamen, så er jeg ved at være nede med den her traktor også på marken, så vi kan sætte ham i gang. Og så må vi så se, hvordan der hvorledes. Om de kan finde ud af at køre to dernede. Marken er jo så stor, så det burde de jo kunne. Men nu må vi se. Jeg må jo se, hvordan der er lavet stik om. Men jeg hopper lige over og finder den anden majtasker derovre. Jamen, så er jeg kommet herover, så vil jeg lige køre ind og finde ud af, hvor jeg skal hente det korn henne her. Den må holde et eller andet sted. Jeg skal lige se. Den holder lige der. Så. So. Så vi løber lige op i den her.
Jeg hopper lige over og ser, hvordan det går over ved dem, der... Jamen, så er jeg herovre, så kan jeg lige se. Den der kører sådan. Og hvor kører den anden? Den kører der, kan jeg se. Jamen, det går meget godt. Så. Jamen, så må vi tage de der bagefter. Alt det der pløjning dernede. Så. Men jeg hopper lige over og tømmer majtaskeren. Så det vil jeg lige gøre. Så vi ses om lidt igen. Jamen så er jeg herover, så skal vi lige have tømt den. Jeg tror vi skal den der vej. Så tror jeg, at vi skal ned og læse det her af derhjemme. Så tror jeg, at den er ved at være fyldt. Så. Der bliver noget... klippearbejde i den her, fordi jeg har hoppet sådan lidt rundt imellem maskinerne, men det er jo for, at I kan opleve noget forskelligt. Og så kan I se, så har jeg både Rose og Holst. Så jeg går ind og tjekke deres YouTubes. Det synes jeg, I skal. Holst, han laver meget med timelapse og sådan noget. Så I kan gå ind og se det, hvis det er det, I har lyst til. Rose laver spændende og sjove videoer. Tag og gå ind og se det. Jeg synes, begge to laver nogle fantastiske videoer. Det er, hvad man er til. Gå ind og se deres videoer, og så abonner på dem, hvis det er det, I vil. Det synes jeg, I skal. Fordi jeg synes, det er spændende. Det har givet mig inspiration til en masse ting, som jeg synes er sjovt. Det er jo ikke sikkert, at I synes, det er sjovt, men jeg synes det i hvert fald. Så. Men jeg kan se, at de pløjer på livet løs der.
Så nu får vi læse den af, den er vi hold. Jeg hørte lige, eller så lige i teksten, at MyTaskeren mener, den er færdig, så jeg hopper lige op til MyTaskeren. Så ses vi lige om lidt igen. Så er jeg oppe ved MyTaskeren, fordi som I selv kan se, så er den jo slet ikke færdig. Det er jo bare noget, den påstår jo, fordi den ikke kan finde ud af det. Men den er jo langt fra færdig, og den mangler også en hel masse over i den anden side. Så den er slet ikke færdig nu, som den godt, selvom den siger, at den er det. Så men jeg kan lige gå ind og se, fordi jeg kunne godt tænke mig at købe en mark mere. Så mens den her lige kører, kunne jeg lige gå ind og se, hvad jeg for en, jeg kunne tænke mig. En rimelig lige mark. Se, 1 og 2 kunne man jo sådan set godt køre sammen. Og det er oppe ved min form. Men og 5'eren. 51. 51. Jeg skal lige se, hvis jeg går tilbage der. 51. Den er i gang der. Og 16, der skal vi hen over. Der skal vi hele den vej der. Ned over der, og så over til 16. Og den kunne godt trænge til at blive pløjet. Er der noget på den? Nej. Men den er sådan set gjort klar til et eller andet og så. Det kunne være, at man skulle tage 69 cm plov derned. Og pløje den 69. Den køber vi, og så sætter vi en derned, og så ved jeg ikke lige, hvad vi så på den. Men det må jeg lige finde ud af. Jeg hopper lige over og ser og stopper den ene af de der med pløjene. Så det vil jeg lige gøre. Jamen, som sagt, jeg tager den her, når den kommer ned. Og klapper den sammen, fordi der mangler ikke så meget af det her. Og så kan den sidste lige tage det sidste. Og så sender vi den her ned på 69'eren. Så den sender vi ned på mark 69, den her, og så begynder at pløje der.
skal også ind og have slået noget græs inde på den der mark. 70. Lad mig lige se en gang. Mark 18. Er der noget på den, eller hvor langt er den gjort klar? Den er også gjort klar. Den kunne vi faktisk godt købe, og så få så noget på den på et tidspunkt. Den koster ikke så meget, så den køber vi lige med det samme. Og så kan vi på et tidspunkt komme op og så den. Så er den i gang her også. Så. Men som sagt, det var alt, hvad vi nåede i dag. Så hej så længe, og vi snakkes ved i næste episode. Ha' det godt. Hej så længe.